YouTube Cracker, og i dag skal vi kigge på en Minecraft-server. Det er mig og hvem er det? Hej, jeg tror ikke mine egne øjne. Det er selvfølgelig om 2000. Det er ham der, han er også med. Ja. Okay. Okay, vi viser ikke lige vejen. Okay, vi vender lige tilbage, når vi kommer til den rigtige spawn. Så er vi tilbage i den rigtige spawn. 4 verdener. Okay, vi har bygget mere på byen. Okay, vi kan lige starte med at følge den her røde. Ja, ikke helt færdig altså. Der er det tvillingehuse. Og byggegrunden den her vej. Vi har 16 byggegrunde. Nej, 17. Og her er der spawn shop. Der er ikke lige noget. Jeg har ikke lige fået dem til at hele virke. Det er jo de virker så. Og her er det en, der er gang i bygge. Og så har vi et gigantisk træ. Her. Der er ikke særlig meget inde i den. Igen. Okay. Og videre igen. Så er vi tilbage. Og så her har vi Edwards House. Det er altså mig. Det er mit nickname. Og så her har vi Oms køb. Og her har vi, og det er KB Buildmasters køb. Og det er Henrys køb. Og vi er i gang med at bygge en til køb. Okay, så herovre har vi en. Herovre har vi en mob-arena, som ikke helt, den virker ikke særlig godt. Men her er der bare en stor plads. Så er det lige, jeg laver her med portaler. Ja, der kommer flere portaler. Og så har vi en lufthavn derovre, som vi, altså, jeg siger ikke lige hvordan. Det var det for den her lille video. Okay, og lige stille ved siden af mig, er jeg klar til at sige farvel. Hej hej.